Nå. Men du havde hvor mange Var du født i Aarhus? Ah. Du lige... Ja, du kan bare give mig resten. Det er sgu. Rigtigt. Ja. Altså, jeg hader, når piger er for fulde. Ja. Ja. Jamen det er heller ikke... Det kan jeg godt forstå. Jeg betegner mig så lidt som en verdensmand, der har rejst rigtig meget. Boet i LA et par år. Lidt forskellige ting, når firmaer er noget i USA. Og så synes jeg egentlig ikke, at... så nej, jeg er ikke for at besvare det spørgsmål. Eller jeg er født i Aarhus. Så. Så. Men du er her fra Aarhus af? Ja. Jeg kan godt lide at have det godt og gå lidt ture i skoven. Prøv lige. Det jeg snakker om før med det der musik. Definerer mig selv som rigtig meget op i sådan noget musik. Helt specielt noget. Det skal bare bøves. Hele tiden. Det er det der fint. Nej, jeg tror du kender det her. Du kan musik, kender du ikke. Det er så trompet. New Orleans. Ja, det kender jeg. Nej, sådan noget. Nej, det er så mange, der kender. Jeg er fra verden. Går på kaffebar. Cykler på min fiksebike. Verdensmand, det er en gammel klassiker. Læser og sådan en del. Så, hvad med dig? Nå, ja. 63. 1963. Jeg vil ikke sige, at jeg er fra Aarhus. Eller jeg er dansker. Vel? Det lyder rigtig spændende. Ja, det er det. Men rejs meget. Ikke? Ja. Nu bor jeg så i København. Til daglig der er gammel åben sådan en kaffebar. Helt det er ikke kommet til Danmark endnu. Helt nyt, du har ikke hørt om det før. Økologisk træ, det er hugget af majerne. Sådan en økologisk kaffe. Ja. Du kan godt tage med det. Ja, det er ligesom vi har nede på den der... Nej, du har ikke hørt om det før. Det er helt nyt. Så det handler bare om at have det godt. Det handler om at drikke noget god kaffe, ikke? Og så pladespil og sådan noget. Du har slet ikke set det her, man ser før. Ikke sådan en kæde, ikke sådan en mainstream kæde, vel? Under bare lige mere. Ja. Jeg regner med at åbne et par i Aarhus. Har du et job? Jeg var pædagog jo. Pædagog? Ja. Lidt nederen. Lige udenbart. Men det der med at arbejde inden for det offentlige. Arbejderklassen. Nogen skal jo tage den lort, ikke? Nogen skal jo gøre det. At I ikke får nok taknemmelighed over det lortejob, jeg har. Ja. Ikke? Jo. Jeg har lige fået sådan en ny... fordi jeg tog lige et billede af lyset før. Og så har min ven har bare skrevet sjoveste. Ja, det er min Instagram. Har du Instagram? Instagram. Der hvor man tager billeder af sin mad og det der. Hvor du tager billeder og lægger op og får like og sådan noget. Ja, fordi jeg tager nogle rigtig gode billeder. Så folk follow mig bare hele tiden. Mellem Facebook og Facebook. Det er sådan din virtuelle personlighed. Nej, sådan en tror jeg ikke, jeg har. Så ved jeg bare ikke rigtigt, hvad vi skal snakke om, hvis ikke du. Fordi jeg oplevede sådan et billede her den anden dag. Så skrev jeg noget grimt om stedet, ikke? Og så gad folk ikke komme der ikke. Blev de ikke kede af det henne i restauranten? Nej. Ja, de har ikke sagt det til. Altså, jeg tror ikke. Det har jeg ikke tænkt over. Det var også et mærkeligt spørgsmål, synes jeg. Det kunne være... Har du glas i de der briller? Bruger du briller rigtigt, eller er det bare sådan en smart brille? Det er simpelthen lige prøve at låne dem. Det må du da gerne. Og det er sådan nogle med styrke i. Okay, du bruger faktisk briller. Jeg synes bare... Så kan du få nogle briller, sådan nogle uden glas for eksempel, hvis du får kontaktlinser. Nå, det ville da være lidt fjollet. At have det kontaktlinser og briller på. Smuk nummer. Har været lidt i på har været lidt der
synes jeg ikke rigtig... Der er jo ligesom en trend, man kan følge, ikke? Det er faktisk hendes onkel, der ejer kursusstedet. Så har jeg en lillebror og 2 søstre. Eller den ene af dem er så... Det her, den er sang, den er lavet af... Den er lavet af Frank Sinatra. Tilbage i 62.